bedste ved vores job, det er, at det er bare sådan nogle glade mennesker, man arbejder med. De skal giftes, de er forelsket, og så kommer de til Ærø. Det er sjovt, fordi nu kommer hele verden til os. Vi har simpelthen det bedste job, hvis ikke i verden, så i hvert fald her på Ærø.